I kategorien Årets Danske Artist præsenteret af Smirnoff er de nomineret. Den sorte skole. For vi har finder og kanoner. Djämes Braun. Her er mongoler. Især ting og flotte mobiltelefoner. Kongsted. Quadron. When will the two of us be one? Jeg sagde, at du får tilbud for den røv, som du har. Topgunn. Ja, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig, for du får tilbud.